Hej skat. Hej skat. Hej. Hej. Jeg ligger lige her i min seng. Ja. Føler mig helt fræk. Ja. Jeg tænker også på alle de ting, jeg godt kunne have lyst til at gøre ved dig. Hvad har du lyst til? Jeg kunne starte med at kysse rundt i nakken. Med bitte små musikys. Og så op på øret. Og kysse rundt omkring toppen af øret. Og så ned, helt ned på øreflitten. Okay. Så går du lidt længere ned, ikke? Jo, så kysser jeg længere ned. Med bitte små musekys, så kysser jeg ned på halsen. Og hele vejen hen over halsen, hen til adamsæblet. Og så går du længere ned, skat, ikke også? Ja, Og så tager du min pik i hånden, ikke? jo. Ja. Okay, så er du min pik i hånden nu, skat. Hvad gør du så? Så lægger jeg den lige igen. Og så kysser jeg endnu længere ned. Helt ned til knæskallerne. Og med bitte små musekys, så kysser jeg hen over knæskallerne. Og rundt om knæskallerne med bitte små musekys. Og så lægger jeg tungen ud på knæskallerne. Og sutter løs på dine knæskaller. Ja, det er helt dejligt, skat. Så de bliver helt røde og hævet. De hæver op dine knæskaller. De bliver helt røde og hævet. Ej, det er rigtig dejligt, skat. Bare bliv ved. Tager dem ind i munden på én gang. Jeg kommer nu. Ja, nu er jeg kommet. Kom du, Ej, skat. hvor var det. Ja, hvor var det bare dejligt, skat. Nå, Det det du gjorde ved var mig. godt. Det var godt. Jeg skal sove nu, skat. Jeg bliver vildt træt. Savner dig. Hej.